Hos IBF har vi gennem længere tid arbejdet med en produktserie, der hedder IBF Eco 2. IBF Eco 2 handler om, at vi minimum reducerer CO2-udslippet med 50%. Her står vi aktuelt og skal lægge rør i jorden. Vi har erstattet cementen med alkaliaktiveret bindemiddel. Hos IBF der tager vi ansvar, og derfor har vi udviklet IBF Eco 2. Det alkaliaktiverede bindemiddel er et restprodukt fra stålproduktion. En af fordelene ved restproduktet er en øget resistens i forhold til svovlbrinte og svovlsyre. Jeg hedder Morten Østergaard og fra Aarhus Vand. Og til daglig så arbejder jeg som projektchef. Aarhus Vand, vi er stolte af at understøtte det her projekt, hvor vi arbejder med cementfri rør, klimavenlige rør, som understøtter bæredygtige løsninger. Mit navn er Flemming, og jeg arbejder hos Arkil som projektleder. Det, der er mega fedt ved det her projekt, det er, at vi arbejder med klimavenlige rør, og at vi kan gøre det helt uden at ændre på vores arbejdsprocedurer. Vi er super glade for at deltage i det her projekt, der handler om at udlede mindre CO2 i fremtiden.